So, ein Erfolg von euch noch wieder. Herzlich willkommen hier im Handelszentrum. Wie lecker ut med noget af det kraftigste, vi har kunne finde her til den her festival. Vi har nemlig været i New Orleans og hentet tre herrer her. Og jeg skal lige sige, at det er KLM og Air France, som har hjulpet os med den. Vi har Dr. Michael White, Greg Stafford, Lucy Barbary, og bagved har vi Peter Meyer fra Hamburg. Og fra Danmark, der har vi Hans. Hans Esbjerg. Esben Lav fra Lillehjemskjold. Og Kasper Tage.